Hej og velkommen til den her video. I dag spiller vi noget Fortnite, og jeg har selvfølgelig Uni med igen. Hej. Ja, vi skal i hvert fald spille noget Fortnite. Og jeg tænker, Yes. vi skal... Ranked? Hvad er det? Ved du ikke, hvad ranked er? Nej, jeg har ikke spillet Fortnite i sådan 100 år. Nå, Er det her, det er bare det samme som normalt, så Nå, okay. det skal vi tænke på. Ja, lad os få startet et game. Ja. Ja, og i morgens skyld for sidste gang. Jeg skal nok holde øje med min mikrofon nu. Godt. Den valgte lige at hoppe ud sidste video. Yep. Okay, den sidder helt i, bare rolig. Sådan, nu kommer vi ind. Ja. Vi kan godt vinde det her. Hvordan er vi? Det finder vi ud af lige om lidt. Okay. Det ved jeg ikke. Hvor godt er lidt? Ja, jeg tænker, at vi er en af de 3 Voltsen kan få nogle par Mythic. Okay, jeg ved ikke lige hvad det er. Jeg har ikke spillet så meget den her sæson. Jeg tror jeg spillede 2 games. Ja, så du kan 2 games, så er der med at komme godt level op på de 2 games, man. Hold da magligt. Nå, nej. Nå, nej, det er ikke... Nej, jeg spiller ikke... Nej, det er ikke mig, der har spillet. Nu skal jeg lige huske. Jo, det var da jeg havde Anton og Sepp på besøg. Det er god mening. Jeg er i level 64. Det har jeg faktisk ikke engang lagt mærke til selv. Ja, jeg er level 109. Det er fordi jeg har haft drengehøjs weekend med Anton og Skip. Og de sad bare og streamede Fortnite på min Twitch. Mens jeg var nede. Jeg tænker bare, at vi skal være ja. Ikke om det kan være, de spillede på et andet tidspunkt. Jeg tror, sidste level jeg kan huske, om jeg kan finde ud af Fortnite. Ja. Ja, jeg kan godt finde ud af. Jeg kan ikke finde ud af at bygge. Okay. Det er et problem. Du kan ikke finde ud af at bygge? Nej, det kan jeg eddermame ikke. Det er eddermame skrald til. Ja, dang it. Ja, det ved jeg godt. Det er et problem. Ja. Du er bare ham, der bygger for os, gør. Okay. Det er godt. Vi skal prøve at se, om vi kan lande sådan lige igennem de huller, der er i den bro der, fordi så kommer vi direkte ned. Før sådan en kiste, så kan vi så udlægge døren, og så kan vi komme direkte ind til bussen. Bussen? Lander der mange her, eller hvad? Herned. Ja, jeg skal lige nå at lande derned. Lander der mange, eller hvad? Ja, det burde der meget gerne være. Okay, vi fik så ikke noget til, så vi kan komme ind der. Så vi skal lige ned efter noget. Ja, der skal vi bruge en key. Jeg hører nogen. Jeg hører nogen. Jeg har noget på. Jeg er på nu. Jeg skal væk. Åh, det er nøjeren. Nej, der er en derovre. Yes, der er en derovre. Der løber en derovre. Der løber 2 derovre. Op her. Nej, jeg gemmer mig her. Tag zipline. Zipline. Og der. Hvis jeg bliver skudt nu, Juni, så må du lige komme og mig. Hey, Juni, jeg har fundet en big shield. Juni. Det var en, måske sådan lidt en bot, men altså, det er dum i det her. Det er det her, Juni. Vi skal bare væk. Nej, vi skal... Ej, men altså, jeg har ikke noget våben, Juni. Der er noget comeback, oh my god, jeg kan ikke spille med mig. Der er en comeback, som gik der med nu der. Kommer du og hjælper, eller hvad? Ja, jeg er på vej. Jeg får bare lige noget på at løbe, fordi jeg tænkte ikke, vi skulle gøre det. Jeg har fundet en big. Hvor mange big har du? En. Kan du lige give mig en fundet en kost! Fedt, mand. Jeg har 2. Og hvad er det her? Jeg smoker lige. Nej, det er 6. Nej! Det er en meget dum idé, du har der. Hvad gør det? Ja, hvis du rammer dig, det tager alt shielden væk fra dig. Oh my god, kom lige væk med dig, altså. Ej, det er godt. Der er minis. Der er kamera. Juni. Shit, der kom en. Ja, Juni, jeg hakker lige det der kamera. Ja. Det var bare...
Ja, nak den alligevel. Nu har jeg allerede lige... shit. Hvorfor er der så mange... Den ene er død. Hvorfor er der så mange bots her? Død. Jeg laver den der bot. Okay, så indtil videre så har vi dræbt en masse bots. Ja. Vi er mega gode, vi fighter imod bots, så gode er vi. Yes. Og kom, vi skal ned til volden og nakke dem, der har taget volden. Det er der ikke nogen, der har gjort. Er der? Det finder vi ud af nu. Jesus Christ. Okay, så bruger vi den her hernede på den der dumme ting der. Den er også den slip. What? Det er det, man kan bruge den til. Ja, der er nogen her sådan. Den er åben. Jeg har kastet mig selv en gang. Jeg vidste ikke, at der var en granat, så jeg kastede mig selv. Det er meget dumt. Okay, vi skal passe meget på. Jeg tror ikke, det er han mere. Jo, der. Ja. Der. Du. Jeg bliver. Tag Ludo. Nej, frick, jeg kunne til at bruge den der. Det er svært. Det er meget dumt. Okay, nu tænker jeg bare, at vi skal væk, ikke? Ja, jeg skal væk. Ja, jeg er væk. Og jeg har 3 lydkæb, så vi kan heale, når det er herude. Og har du en rich room? Hvad for en fisk? Den her. Den der rich room, altså kosten. Ja. Ej, kom. Jeg skal lige få nogle minis. Kom nu. Nice. Ja, Juni, jeg har 7 minis. Ja, jeg har den. Jeg tager bare med, som det kun er 20 liv, så. Ja, jeg har også kun mistet 20 liv, så det gør bare det sådan. Ej, undskyld, jeg er dårlig til at redigere, så det her det bliver nok det eneste, jeg kan ikke gøre. Der er en derovre. Jeg kan ikke finde ud af at korte de videoer. Nå, vi smutter bare. Ja. Jeg kan ikke høre, hvad du siger lige nu. Kan du høre, hvad jeg siger? Nu kan jeg. Nå, så ellers sige. Så håber jeg, de har kunne høre det. Ja, men det var fordi, jeg var i bilen. Nej! Nej! Jeg vil trykke en på ziplinen. Oh my god. Så kan jeg komme ned til dig. Hvorfor skulle det også ske? Der var en A, var der ikke? Nej, det er min. Nej, jeg skal... sådan. Og jeg kommer op på zipline. Hvad vil du med det? Det gør jeg også. Jo, så var det ikke så sejt. Wow! Så hopper vi igennem her. Ej, var det dig, der fik killet, selvom jeg skadede så meget på ham? Så blev jeg lige stilkillet af Juli der. Shit, nå, ja, nej. Hallo, kan der lige være med det? Er det? Lige se på det. Ja, nu vil jeg over til noget godt, jo. Nu vil jeg gerne over til... Den der spøgelsesmand, han forsvandt. Ja, det er fordi, han pegede hen til den her kiste, og så gravede jeg den op, og så smuttede han. Vi blev skudt på. Jeg ved ikke lidt hvorfra. Nå, deroppe. Nå der. Det er meget. Ej, jeg er ikke vant til at spille, hvor folk de bygger. Jeg hopper på det.
Ja. Det kunne jeg ikke. De er der. De kigger. Jeg har en kuldsniper, jeg får det svært her. Nice. Ej, jeg missede. Et HP. Han tager zipline. Han er 1 HP. Ja. Juni, han er oppe på den anden side. Shit, storm, Juni. Skynd dig at dræbe ham, og så bare ind i zonen. Jeg ved ikke, hvor han er gået hen. Så bare løb. Ja, det gør også. Nå, Juni. Vandt du over Rode i FIFA? Nej. Tabt. Jeg havde 7 chancer, men han havde 3. Juni, skal vi snakke om det comeback, jeg lavede? Nej, det behøver ikke. Det er pinligt. Jeg var bagud 2-0, Juni, og så gør jeg det til 3-2 i 80. minut. Der er så nogen, der har bygget en bro her. Ej, jeg troede lige, det var sådan, hvad det hedder. En, sådan en, der gik op i en Ja, jeg bliver så spillet. Der er en. Headshot. Død. Hvor han så hernede? Sad han hernede, eller hvor sad han? Nej, han var der. Nå, de sidder der. Er der stadigvæk en? Nej, det var bare en bot. Jeg fik alle skuddene. Nu løber jeg væk. Juni her. Jeg deler slet ikke med Juni. Stikker bare af. Meget ondt, synes jeg. Hvor synes du det? Hvor mange skud har du der til dine ting? 36, 15, 80. Ja, okay. Du har nok. Ja, okay. Jeg har 260 til min AR. Ja, jeg har 36 til min AR. Det er roligt nok. Wow. Bare kom, du må godt få nogen. Der, split, sådan. Nu lige prøv lige at stille dig der. Nej. Vi skal den anden vej. Vi skal herover. Okay. Hvorfor er der så lidt, der er døde, mand? Vi skal da til at dræbe nogle, Juni. 33. Jeg har nok 3, så. Nå, ja, vi skal en zone. Der er en frø. Jeg har fundet Juni. Jeg hader dig. Juni, løb. Storm kommer. Tag din kost. Og så brug det. Ja. Og sådan. Juni, der lander. Jeg lander på en. Jeg lander så ærligt på en. Han har ikke set. Jeg kommer. 30, 41. Han er sygt. Han er low. One shot eller sådan noget. 29 død. Og igen stilkælder Juni mig. Det er dejligt at have Juni. Der er en her. 32 død. Yes, så rammer jeg ham også. Og så... Hvad gør du, mand? Sammeren, mand. Hvad har han gjort dig, mand? Dræber du bare lige nu? Det er nogle skyldige dinosaurer, der prøver at leve sit liv. Jeg bliver jagtet af en dinosaur. Jeg overvejer at vinde om at skyde den. Jeg skød den ikke, jeg skal bare sådan ting i hovedet på den. Hey, der er en anden spøgelsesmand. Hvad peger du efter, min ven? Nå. Jeg peger, ja. Okay, så er sådan væk. Ej, du tog en skud. Ja. Nu går jeg, Juni. Farvel. Nej! Shit, man, der er dinosaurer efter dig, Juni. Okay, der har helt klart været fejl. Der var en, der døde. Det var vores barn til døde der. Hvad er det? Der er en ø heroppe. Hvad? Der er en ø Hvad? heroppe. Der er en ø heroppe. Nej, vi skal ikke hen til øen. Ej, jeg synes, den der dinosaur, den er efter. Snak nu.
Ej, Nice. den skadede mig for 15. Ej. Nej, vent, 25 hedder det. Jeg kan ikke regne. Og. Jeg er nede på 75. Yep. Hvad? Så får jeg sådan What? guld til Jeg tager. hvad, mand? Så nakker jo. Der er en rift herovre. Der er også en player. Har ikke brug for penge. Ramt 116. Og selvfølgelig så Det var rimelig godt teamplay, det der. så er selvfølgelig Uni, der får min kill igen. Det var dejligt at have lootet. Jeg har bare lootet. Ja, så den der sniper. Så har vi begge to sniper. Sådan. Mm. Jeg har 48 skud. Vil du have den der? Jo, den er lille. Den er bedre. Ja, det er den. Er du klar? Boom. Okay, jeg blev lige fuldkomsgamet. Jeg tog ind i den før dig. Hey, skal vi ikke til deroppe? Så kan vi sikkert snipe nogle deroppe. Ja, jeg når ikke deroppe. Nej, det er derfor jeg også bare prøver at komme halvt derop. Jeg vil også kunne halvvejs op ad bakken. Jamen, jeg har det gode et skud til min sniper, så det er super. Jeg har da 48. Jeg kan da godt lige give det lidt. Nice. Hvad mener du viser dit første skud? Det gør jeg. Godt, det var ærgerligt. Nej, Juni! Ej, Okay, vi går ikke derop. Jeg slidede lige hele vejen ned. Vi går ikke derop. 17 tilbage. Okay, jeg holder lige herovre. Giver du lige mig nogle sniperskud? Ja. Det er godt. Nice. Jeg tjekker lige, om der er nogen den kan se. Her er der ikke. Jeg blev lige skudt efter. Jo. Nej. Hvad fanden? Jeg kan ikke komme af den. Nej, ikke komme mere. Sorry. Sorry, Igor. Hvor blev du skudt fra? Jeg ser noget. Ja, jeg fik den første kill. Nice. Og jeg kommer til at ramme museknap. 110. Ramt konfession derovre. Jeg rusher. Han er bare følge efter mig. Han er lige der. Han popper en minis. Han ser ikke mig komme. Ramt. Ramt igen. Død. Han skadede mig. Okay, du kommer bare nok alt. Har du nogle mini, Juni? Du må ikke lige tage den der. Nice. Du plejer at nakke min kill, så må jeg vel nakke din skud. Nå, ja, jeg har masser. Shit, det er din mikrofon der. Hvad? Din mikrofon, det lyder lige underligt. Nå. Sjovt nok. Der er en der. Okay, godt du kan komme. Jeg misser. Han var lige ved at gå i det skud. Ramt 29 hvid. Nice. Hvad? Shit. Okay. Hvordan rammer han så godt? Ligesom mig. Og sidder han bag os? Ja. De fighter. Der var en, der døde. Se tilbage. Der er en deroppe. Ham 116. Der er mere. Der er 2. Ja, Juni, vi skal lige... Har du set mit liv, Juni? Shit. Det var nej. Jeg har... De har mythic. De har mythic. Jeg er død. Nej, Juni. Det kan godt. Jeg kommer nu. Jeg er 9 HP. Han er på mig. Godt, Juni. Jeg kommer. Hvor er han inde? Det ved jeg ikke helt. Det er det, der er problemet. Der fik hans mate. Nice.
Der er Så en tror jeg, god vi til kan dig, nå hvis du vil have. Måske senere. Jeg har nok gået lige nu. Okay, jeg bliver Der er en skudt mythic efter. shotgun. Nej, jeg er død. Fly, pas på. Hvor han var. Han der er helt derovre langt væk. Var han tættere på? Det ved jeg ikke. Jo, han glider, vil gøre han ikke. Det er vel ham, der glider. Jo, han Ja. er. Ham 109. Han kan fly. 109. Nej. Fjerdeplads. Bøv. Jamen, tak fordi I gav os med på den her video. Vi kunne desværre ikke vinde den her gang. Måske det næste gang. Ses i næste video. Yes. Hej hej.